Digtet er specielt lavet til de mennesker, der ikke overlever sygdom og kræft. For evigt borte. Det virker som var det i går, vi snakkede. Vi smilede til hinanden og grinede sammen. Du har forladt jorden, du har forladt mig. Smerten med længslerne gror for hvert hjerteslag. Når min tid er omme, vil du stå og vente. Du vil vente ved porten, du vil vente med hjerteslag. Smerterne og længslerne vil ende. Indtil da vil du blinke på min aftenhimmel. Du er min blinkende stjerne, du er lyset for enden. Og så har vi sådan en test, og se om hun har fået med. Første spørgsmål. Hvor mange forskellige kræftformer er der? A 50, B 100, C 200. Ja. Hvor mange forskellige behandlingsmuligheder er der? A 2, B 3, C 4. Og 4. 2. Nå, vi er på 3 sag. Kan du huske dem? Du gætter bare på et 3-tal. Nej, det er Søren. det er hurtigt.